अरे यार Jeg skal ind til at stå her. Helt tiden holde venstre side. Det er bare tæt. Kom her, stå her, stå her. Helt tiden kig der, skyd lige snart, du kan se ham. Okay. Ja, helt tiden. Vi skal rykke derop, da han står op ved den der hvide en. Er du klar? Så kan jeg stille mig herovre. Står ved den der hvide en nu. Medic! Har vi nogen herinde? Ja, men det er vores der oprører. Prøv. Vi er mange inde i rummet her. Kan jeg råbe det? Jeg har første salen op. Tjek det også. Jeg tror, de batterier ikke røver ud. Ja, det. Kom, kan jeg tage det? En ved under mig. Det er ikke en sygt, de skal røre fra. Jeg tror, de står inde. Nu rykker jeg fremad. Oh, sorry! Der er en længere helt nede.
Pas på over for vinduerne. Jeg har stækket der hele tiden. Ja. Er du klar? Du råber bare. Hele tiden høje der, hele tiden høje der. Bare kig hele tiden, der kommer nogen. Han er lige gået ud, det er Robert. Okay. Jo, to. To, medic. To, tre. Jeg tror bare ikke, at det er med dig. Jeg tror ikke, at det kommer ud. Er du okay? Nej, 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 jeg ved det ikke. Det vil bare. Jeg vil ikke mærke det i hvert fald. Okay, jeg går lige så længe nu.